Da Carl Nielsen-konkurrencen for nylig trak opmærksomhed fra ind- og udland, skete det med 1,7 millioner kroner i støtte fra tobaksrelaterede fonde. Arrangementerne ikke sker med finansiering. Men med sundhedsudvalgets beslutning vil det fremover være uacceptabelt at modtage tobaksrelaterede donationer til events i Odense. Altså hvis ikke vi kan modtage fondsstøtte til vores store arrangementer, så er det jo klart, så kan vi ikke gennemføre dem, i hvert fald ikke i den skala og med det ambitionsniveau, som vi har sat for det. Hos Kræftens Bekæmpelse bifalder man, at Odense Kommune vil sige nej tak til eventpenge fra tobaksindustrien. Hvis man ser på tobaksindustrien, så ser jeg det lidt som en måde at hvidvaske deres penge på, forstået på den måde, at deres produkter er afhængighedsskabende. Det fokus, det får vi lidt øjnene væk fra, når vi ser, at tobaksindustrien bruger penge på kulturlivet i Odense. Men det konservative medlem af Sundhedsudvalget mener, at et nej tak til tobakspenge er dårligt gennemtænkt. Man har ikke haft de problemer med, at tobak er inde og finansiere events osv. Vi skal ikke begynde at opfinde problemer, der ikke er der. Sundhedsudvalget har sat grænsen ved events i Odense, og de modtog samlet 2 millioner kroner fra de tobaksrelaterede fonde sidste år. Men de støtter meget mere end det i Odense. Blandt andet støtte til udstillinger og museumsbyggeri. Vi har også et H.C. Andersens museum, der kommer ikke med 20 millioner af ryggen fra Augustinusfonden. Altså er det ligesom om, at alle de penge nu skal til at være blodpenge? Hvad er det, man vil med det her? Man skal lige tænke sig lidt om, inden man laver sådan et forslag her. Skal man fremover sige nej tak til alle donationer fra fonde med tobaksrelationer? Det mener museumsdirektøren ikke. Vi skal passe på, at den der moralgrænse ikke bliver sådan helt fuldstændig vanvittig, fordi tobak, altså det er jo tilladt at ryge i Danmark, det er jo ganske almindeligt. Vi har i årevis haft aftale med Albanibryggerierne, eller Unibrew, som det hedder nu, om en H.C. Andersen øl. Så nej, der satte vi heller ikke grænsen. Og så kan man jo også gå videre og sige, jamen nogle af dem, der støtter os, det er jo Kelsen Cookies. Er småkager nu også sunde? Nu bliver de så godt nok solgt alle sammen, stort set til kinesere, så vi kan være ligeglade. Ej, jeg synes faktisk, at vi er ved at komme for langt ud af den der. Så det foregik her. Og så den... Hos Symfoniorkestret anerkender musikchefen, at vi danskere bliver mere og mere kritiske over for tobak. På sigt tror jeg, at det er jo den vej, det kommer til at gå. Det er jo også den vej, det allerede har bevæget sig i mange år. Men han håber alligevel, at orkestret kan modtage penge fra de samme fonde fremover. Han hæfter sig ved, at der i aftalen lægges op til dialog. Hvordan man kan håndtere, at man måske stadigvæk på en eller anden måde kan modtage støtte fra dem. Det vil i hvert fald være det, som jeg vil argumentere for.